Hej alle sammen. Og velkommen til den her video. Holy shit, man, jeg griner allerede. velkommen til. Både til dem, som der følger med på min YouTube-kanal stadigvæk, efter alle de år. Og til nye seere, som ikke ved, hvorfor jeg griner. Og velkommen tilbage til gamle seere, som der sådan set bare har set den gamle video, og så har fundet ud af, at jeg har lavet en ny. Det her, det er et custom map af Wipeout, som jeg spillede for, jeg ved ikke hvor lang tid siden. Altså det er helt sindssygt. Det er sådan 2 eller 3 år siden, at jeg filmede en video med det her map. Og jeg har fundet det, som der er det samme map, så jeg ved ikke om det virker mere. Det skal vi se nu. Og så vil der komme noget musik på. Jeg ved ikke, om timeren virker mere, om der er blevet lavet med redstone, eller om noget virker mere. Men vi skal prøve. Så lad os komme i gang. Ja. Skal vi se, om vi kan, vi skal se, om vi faktisk kan overholde reglerne den her gang. Dengang jeg filmede videoen, der sagde jeg, at hvis vi faldt ned et sted, skulle vi starte helt forfra. Det tror jeg ikke, vi spiller med, fordi at, så kommer jeg aldrig igennem det. Lad os se, hvad jeg kan gøre på af tid. Så ja, let's go! Okay, så ser vi. Let's go, let's go! Vi kan godt! Løb! Oh, vi gjorde det, vi gjorde det! Nej! Okay. Videre. Det gør man også i rigtig Wipeout, så går man bare videre. Jeg er blevet vild til det her. Okay, hvad er det her for noget? Nej! Jeg tror, man skal sprinte ved nummer 2 eller sådan noget. Fuck, jeg er god. Vi svømmer bare. Det er meget hurtigere. Det er kun noobs, der gør andet. Videre. Oh god, hvad er det her for noget? Så skal vi op ad det her vand. Åh nej, der kommer vand der, ind i midten. Fuck, vi er vilde. Oh shit, det kommer der. Vi er vilde til det her parkour. Vent, hvad var det der? Okay. Fuck, jeg er god. Oh shit, hvad er det her for noget? Wow. Vi gjorde det. Nej, næsten. Oh shit. Hvad er det der? 1 minut og 34? Hva? Vi var ikke så... Vi har ikke været så lang tid om det, vi var kun... Okay, den stoppede godt. Jeg tænkte sådan, hvorfor tæller den videre? Phew! We did it, boys. 1 minut. Og 41. Der vil stå på skærmen nu, hvad min rekord var sidste gang. For jeg kan ikke huske det i hovedet. Det er alligevel nogle år siden. Men hvis I kan slå det her, så vil der være et link i beskrivelsen til mappet. Og så mange gange tak, fordi I så med. Jeg håber, I synes, det er sjovt nok. Jeg tror, det den her video er bedst til, det er bare at bringe minder frem fra den gang, jeg sad og skreg med min lyse stemme. Så ja. 1 minut og 41. Skriv jeres tid ned i kommentarfeltet, og så ses vi en anden gang. Tak, fordi I så med alle sammen. Hej.